Hallo alle sammen, og velkommen til det første afsnit af min Skyblock-serie inde på Figurals-serveren. Lige inden vi hopper ind på min ø, inden jeg lige viser, hvad jeg er nødt at lave på livestream, for det var måske ikke alle, der så med. Det var der ikke. Så vil jeg lige klare en parkourbane, bare lige fordi jeg tænkte, hvorfor ikke? Så jeg bare lige kan bevise, at jeg er ok til en parkourbane. Altså, ok. Så det vil jeg lige starte med, og så kan vi selvfølgelig tage den derfra. Så den der. Okay, der er selvfølgelig hard, den åbner snart, og så har vi en, hvad det hedder så? Noget normalt. Normalt der, og så har vi selvfølgelig easy. Tror det lade være, easy er faktisk sværere end normal. Så vi tager den normale, bare lige for at bevise, at jeg er lidt bedre end det. Men man kan gøre det her en gang om dagen, når man får $250, hvis man klarer, hvad det hedder, den normale. Kan I se her? Okay. Reglen er sådan så, at det er faktisk lidt jorden er giftig. Men hver gang man lander på jorden, så bliver man teleportet tilbage her. Ja, okay. Så I kommer til at se mig fæle nok gang. Okay. Okaner, de tæller ikke som jorden. Det vil sige, at vandet gør. Og vi kan lide den her nede. Jeg mener ikke, man tager fall damage. Det gør man ikke. Okay, så kan man sådan set hoppe hele vejen rundt her. Og hvis I kan høre en kat i baggrunden, så er det overhovedet ikke min kat, der skal over sådan vejen. Bare lige så I ved det. Okay. Nu tager jeg det seriøst. Jeg lover det. Lige om lidt. Ja, altså bare lige for at smide noget ren mel på bordet, så har jeg klaret den her mere end en gang. Eller jeg kunne klare den en gang, og det tog mig en halv time. Men jeg har klaret den. Det er det, der tæller, tror jeg. Så hvis jeg husker rigtigt, så er det den her vej. Det var det ikke. Okay, men vi skal have til checkpointene først. Og jeg synes, de der checkpoints, de ligger helt vildt op. Kan man lige snyde her engang. Og de tænker så om. Jo, det var den rigtige vej. Jeg lavede der. Whoop. Og der. Checkpoint. Det er uheldigt, så kan I se, det lægger absurd, at man lige står der. Så man kan lige hoppe her engang. Og så falde ned. Man kan også falde ned, det kan man. Så det, hvis vi har et kursus i, hvordan man ikke skal gøre til parkour, så synes jeg, at I skal kigge rigtig godt efter. Fordi det er ikke så god til. Okay, svanen, den fandt jeg ud af sidst, er også en, hvad det hedder, er også en del af jorden. Så lader man land på den. Normalt så vil jeg ikke gøre det her bare sådan, bare for at tjene penge. Jeg gør faktisk det her af ren træning eller noget. Okay, det er vist noget med, at man skulle herover, fordi man skulle hvad gør vi her? Hvad gjorde jeg sidst? Det kan jeg ikke huske. Åh, dammit. Åh, nu skal vi lige fejle lidt mere. Ja. Men lige sådan, vi lige hurtigt tage den, som jeg havde tænkt mig at forklare lidt sådan undervejs. Det er sådan set, at det her afsnit, der får en. Åh, det lagger lige sygt meget der. Tak, server. Det kunne have faktisk været min chance for at være god. Det er sådan så, at det her bliver den rigtige Skyblock-serie. Kan man sige det? Det bliver i hvert fald den serie, hvor jeg kommer til at spille i handen fra. Creepy Games er jo officielt lukket. De åbner noget nyt på et andet tidspunkt. Og fordi jeg snakker om noget godt, så klarer den lige. Jeg har slået min egen rekord. Hvis I kan slå 3 minutter og 8 sekunder, så skriv noget i kommentaren. Ikke fordi jeg ikke kan. Men vi går til min egen IS. Jeg har slået caps lock fra. Eller til. Wow. Okay, det her det er sådan set min ø. Men Creepy Games, lad os snakke om dem. Fordi de lukkede jo, og det var så lidt ærgerligt, det gjorde. Og min serie skulle have kørt derinde. Og jeg var lidt ærgerlig over, efter jeg havde optaget det. Og jeg vidste godt, at jeg havde begrænset tid. Og det fik jeg også at vide af Iron High Looney, at jeg havde begrænset tid. Men
at han, jeg skulle sige til, hvis jeg havde brug for mere tid. Og heldigvis så løb jeg ind i problemer, eller det er så ikke heldigvis, men uheldigvis løb jeg ind i problemer, der gjorde, at jeg faktisk skulle have en her nu løsning. Og det kan man jo vælge at sige på to måder. Man kan sige, det er uheldigt, eller man kan sige, det er heldigt. Jeg synes, det var mega uheldigt, at vi kom ind til meget problem, som vi gjorde. Altså, det er ikke fordi, at nu hele min verden den er bare faldet sammen eller sådan noget. Nej, jeg fik bare meget, meget travlt, og jeg blev ramt af overarbejde nogle weekender. Og det var også en af grundene til, nu skal vi lade være med at dø her, at jeg faktisk ikke lavede en ordentlig video. I fik aldrig sådan en rigtig forklaring, men det var simpelthen overarbejde, og det tror jeg, lad være, i går, det vil sige, jeg optager videoen torsdag, der var jeg også på overarbejde. Om onsdagen selvfølgelig, jeg skal ikke sidde og fortælle lyvende historie. Der var jeg også på overarbejde i fra 6 om morgenen, eller jeg stod op klokken 4:30 om morgenen, og så var jeg hjemme klokken 7. Så det var en lang dag for revanasserne, både misses og mester. Så man lige der pænt meget træt. Det har selvfølgelig også gjort, at vi er kommet ud i, at jeg nok ikke skal tage så meget overarbejde, for det har gjort meget på det seneste, og det er både irriterende for mig en gang imellem. Jeg kan godt lide timerne, jeg kan godt bruge pengene og sådan noget, men det kan også blive for meget. Penge er ikke alt. Husk det. Også når jeg begynder at lave YouTube. Penge er ikke alt. Okay, så nu sidespring. I kan jo se her, det her er menu, og sådan her starter jeres ø, sådan så sjovt nok ikke. Den starter sådan her, og det man egentlig bør gøre, når man starter sin ø, det er, at man laver en stone generator. Den har jeg derovre. Den virker faktisk. Jeg lavede den i første forsøg. Jeg er meget stolt af mig selv. I kan godt høre det. Så kan jeg så fortælle jer min plan. Jeg ved ikke, om vi når det i dag. Jeg håber lidt på det. Men vi kan lige smide alt det hen. Fordi min plan var lidt, at vi havde mere død åbenbart. Hvad skal vi gøre med det? Bruge det. Vi bruger det. Så kan vi have den her. Fordi vores græsplanter, de vokser nok på et eller andet tidspunkt. Haps. Fordi vi skal ligesom have lavet en gangbro. Og jeg vil indrømme, det var ikke lige den fedeste. Så den skal vi selvfølgelig lave i dag. Jeg måske smider jeg en timelap ind, hvor jeg laver den. Det ved jeg ikke nu. Men vi skal lige have lavet basis tingene i Minecraft. Ikke? Vi skal også lige have en ovn. For det har vi ikke. Vi har alt muligt andet. Mærkeligt. Haps. Tip til dig, der laver en stone generator for første gang i hele verden. Sørg for, at din vandstrøm den løber lige ned. Det vil sige, at den kører hen og ned. Det vil sige, at den vil faktisk også køre herover, men fordi lavaen kommer på kopulage, så gør den ikke. Og så bliver den ikke til obsidian. Det er bare lige... Så jeg irer også med. Det er bare for at bekræfte, at jeg faktisk godt kan finde ud af det. Nu jeg har prøvet så mange gange, og det vil også være ret pinligt, hvis jeg ikke kunne. Men som sagt, Skyblock-serien bliver den nye ting. Det der med min egen server og sådan noget, det skal nok komme. Jeg skal også bare lige in the mood til det selv. Jeg tror, jeg var en lille smule for hurtig på aftrængeren. Jeg skal selvfølgelig også lige snakke med de folk, og de får måske, nogle af dem får måske at vide det her først nu, at det var nu. Men vi kan lige gøre sådan her. Så har vi noget til at brænde med. Og så skal vi have noget at brænde af. Sådan der. Så kører det. Så laver vi simpelthen charcoal. Så guidelines. Det her det er jo standard tingene. Den måde man laver tingene på. Men I kan jo forestille jer, at vi skal have en masse øer. De behøver nødvendigvis ikke at føre til hinanden. Alle sammen. Nogle af dem kan jo også være, at den kører ud, og så kører den over på to. Og så, altså så er det, og så er der en her. Så kan der også være en herover, hvor den kører ud til 3 for eksempel.
eller den kører til 4 eller 5 eller sådan noget, men den, og så kører tilbage igen. De kommer lidt ind på, hvordan de kommer til at fungere. Vi skal lige lyse stedet op. Der er meget mørkt her. Vores første træ, eller noget. Okay, vi skal have noget lys, og den måde, vi får lys på, det er, jeg havde faktisk en bedre tanke, end at løbe frem og tilbage. Jeg havde en tanke, at jeg ville bruge noget fint materiale her. Jeg har jo ikke brugt, jeg har ikke plantet nogen seeds her, og så vil jeg gøre sådan der. Sådan, og så kan vi lige bruge tiden på at fjerne de her blokspacer, men så kan vi lige gøre sådan her. Haps. Og her, og her. Så burde være lyst op hernede. Så spørgsmålet er, hvor meget lyst op der så er de andre steder. Fordi andre steder ved jeg, at der er ikke særlig meget lyst op. Der er heller ikke særlig meget lyst op her omkring. Jeg tror ikke mobs de spawner her. Ellers så er jeg bare meget heldig. Jeg har jo ikke oplevet nogen mobs der er spawnet inden nu. Jeg kan jo lige gøre sådan her en gang. Bare lige så det her, det kunne for eksempel være en perfekt gangbro ud til noget. Men jeg ved bare ikke lige hvad. Fordi min tanke var lidt, at pælene de enten skulle være lavet af træ eller af mudstone. Og så bliver det sådan noget jungle tema. Men vi kan jo lige tage til spawn. Jeg ved ikke hvad mudstone koster. Jeg har ikke undersøgt noget af det her, så I kommer med i hele turen til de materialer vi skal skaffe. Fordi modsætning til creep games, så kan vi ikke bare købe de blocks vi skal have. Jeg skal have den blok, og så smutter jeg. Men I kan se, blocks bliver hurtigt meget dyre, så jeg vil helst undgå at i starten, fordi vi tjener jo ikke nogen penge, og det er åndssvagt. Lidt jogging. Wow, en achievement alligevel. Nå, vi kan ikke bare bruge, fordi vi har jo ikke nogen indtjening som sådan. Altså, forstår mig ret, vi har en indtjening, men den er ikke vild. Okay, must have. Ja, cobblestone, altså. Kender I det, når man ikke kan finde den blok, man gerne vil have? Sig mig, kan man ikke købe mudstone? Det er galt farme med sin nether. Det begynder faktisk at blive ret irriterende det her allerede nu. Jeg kan lige recording, wait, record. No, så kan man have musik. Nej, hvor fint. Men så må der være noget i Warp D-shop. Den kan jeg vel komme til. Så der må være noget godt her. Fordi jeg kan huske, den var under ombygning dengang, at jeg startede ind. Vi flytter ikke spawners, når det bliver sat. Okay. Ja, det er sådan noget, hvor man klik her for at købe en spawner. De vil sige, de skal ikke flytte dem, hvis man skal virkelig tænke sig om, når man placerer en spawner. Er det virkelig, er det det her? Er det the spot? Mhm. Men jeg tænker lidt, at vi skal have en farm. En farm af en eller anden for at købe et warp. Ja. Man kan købe diamonds. 5. Det koster simpelthen emeralder. Men hvad koster den der? 10 emeralder. Alt koster emeralder, er det ikke sådan der? Jo, alt koster emeralder. Og sådan nogle har vi bare ikke. Vi er out of emeralds. Altså sådan er det. Nå, okay. Ny plan. Jeg tror altid, jeg venter bare på, at jeg spawner, og så står bare på den her pilestal. Okay. Plan. Vi har masser af charcoal nu. Okay. Så jeg tænker, vi tager vores stone ring. Fordi det her skal være en bro, som både kan det ene og det andet. Så jeg tænker, at vi tager at de her typer træ, vi nu kan få. Så har vi tre typer træ. Nogle gamle fences måske. Jo. Gør vi sådan der. Okay. Med det her, med de her materialer, der laver vi simpelthen bro.
Og jeg kan jo ikke flyve, så det her bliver rigtig spændende. Kan jeg skrive fire commanden? Nej. Så vi kan vi ikke. Vi skal simpelthen klare os uden fly. Jeg håber virkelig, jeg kan. Og så må I få et en lille bit timelab her, hvor jeg bygger en fin bro. Det har vi jo ikke set før. Overhovedet. Niks. Så her kommer den. At se resultatet. I så lidt af det på timelapsen. Det var ikke meget, I fik set, men I fik set noget af det. Jeg synes, det faktisk blev en del pænere end sidst. Har I tilføjelser, eller har I andet at sige, så smid gerne en kommentar. Det vil være rigtig lækkert. Så har jeg også en lille måde at gå efter, fordi det her bliver nok ikke den sidste bro, vi skal lave. Og det bliver i hvert fald, den skal ikke være så i. De skal ikke ligne så meget hinanden. Den her, den gjorde jeg lidt i stil med, at den skulle have lidt, lad os sige, den skulle være lidt træet. Det skal jo passe med, at det regner en gang imellem, og så betræet bliver mørt, fordi vi er udendørs, og sådan rigtig klassisk. Så jeg håber, I skal lige på vej ud af kanten. Jeg håber, I kan lide det. Så er jeg klar til at se det? Sådan. Det er simpelthen det. Der er lige en fejl dernede. Det beklager jeg. Men det kan vi lige ret. Jeg synes faktisk ikke, det er så tosset. Det crafting til at behøve så ikke lige at stå der. Vi kan lige sige her. Vi kommer gående her og tænker, ej, er det her? Hvad er det derovre? Er det? Det er en ø. Vi kan gå igennem her. Der kommer selvfølgelig til at være et redstone signal, så når man. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker mig faktisk. Pressure plate måske. Det er nemt, så kan folk lige droppe den ting, og så åbner den her, så er det mega smart. Men i hvert fald, jeg har dekoreret det med, som sagt, med træ, type 3, for at symbolisere, hvad vil sige, skaden på træet har taget. Ikke? Nogle steder så har træet meget mørkt, fordi det har regnet meget, meget lige der. Eller træet er helt nytbelagt. Og noget af det er som sagt helt lyst, og sådan, og det her, det er sådan lakeret. Så er der nogle huller, hvor træet begynder i og sådan lidt, og så er der huller i broen. Og det tænker jeg, det kunne være fedt. Altså, der kunne have været et eller andet her, hvor man tænker, broen kunne have været hel. Men så tænker jeg, huller, det er, hvorfor ikke begynder at lave nogle huller, fordi det viser bare lidt, man kan allerede se det her stykke her, det har det ikke så godt. Så derfor valgte jeg sådan at fjerne den her del. Den er sikker. Hernede er den sikker. Jeg kunne godt vade ud over her, hvis jeg ville. Men som sagt, jeg lavede de her huller, og det har jeg også gjort her. Bare lige for at vise, at jeg har sat ild til det hele med den her torch. Eller det har jeg ikke. Men bare lige for at vise, at de træ, det giver sig. På et tidspunkt, så er nogen, der er gået her, og så vlush, så er der bare faldet nogen er døde på et eller andet tidspunkt. Mega trist. Men som sagt, så er der lige en port til. Jeg ved ikke, om vi skal, om de her halve blocks, om det er mening, om det, vi skal fortsætte med det, at det skal se ødelagt ud. Lad os lige se, hvad vi gjorde der. Den skal hen på toppen. Det skal den da. Vi skal lige blok. Vi skal lige blokke os op her engang. 1, 2, og sådan der. Vel. Det
Det er klart, der skal selvfølgelig være to bloks der, skal der ikke? Det er ret pinligt, jeg sidder og lavet hele det her, og så kan jeg ikke huske, hvordan jeg lavede det. Herfra, så er den lavet sådan, ledes at... Den er lavet sådan her. Bum. Og... Så hopper vi ned her, og så den der, den er væk. Så nu er alt det her træ bare i vejen. Nu er det virkelig irriterende med alt det træ. Og så hopper vi op igen. Åh, mand, hvorfor kan jeg aldrig lære at bygge ens? Det er bygge ens. Må du være, det er faktisk, måske det er okay, at det er forskelligt. Det er overhovedet ikke, fordi jeg bakker ud og ikke kan finde ud af at bygge efter, hvad jeg har bygget første omgang. Okay, der er det her. Bare lige for at se. 1, 2. Okay, så det omvendt og placeret. Og så, okay, så det er det, jeg har gjort. Skal jeg beholde det? Okay, så kan I tage en vurdering, er den der pænest, eller er den der pænest? Jeg synes, begge to, det er en meget plain farve. Det er, den er meget sådan... farve. Den er ikke vild, men hvis jeg har en anden idé til en bro, jeg kunne, eller en port, jeg kunne lave, måske kigger jeg på det selv, og jeg lige vil rive det ned. Det er i hvert fald en midlertidig port. Det er i hvert fald porten til et eller andet herover. Et eller andet spændende herover. Og hvis man ikke er ops, så falder man altså falder man ud over det. Jeg vil helst ikke have på samvittighed. Men det var sådan set det, hvad jeg havde på programmet. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med. Håber, I kunne lide afsnittet. Og hvis I kunne, så må I godt smide et like. Og et subscribe, hvis du er ny og godt kunne tænke dig at være en del af Ræve-familien. Og så glæder jeg mig bare til, at vi ses på...